Aarhus Kunst og Julemarked i Ridehuset har i år 20 år leveret julehygge i november og december måned. Vi fik en snak med Cooking Kids, som var til stede den første weekend. Det, der sker, er, at i dag og i morgen, der har vi besøg af Cooking Kids, hvor det er, man går ind og tilmelder sig. Og så kommer de, og så laver de vaniljekranse, brunkager, de laver de her peberkagehus, og de laver marcipannisser. Og så når de har gjort det, så om hver dag er der så to hold. Og så har vi også det her, hvor folk de kan komme og købe vores dege, og vaniljekranse, brunkager og pebernødder. Og så også hvor andre, altså fremmede, der kommer, de også kan komme og pynte kagerne. Er det dig, der underviser? Ja, det er det. Ja, og sammen med vores dygtige bærer her, så underviser vi, hvordan det er, man laver tingene og fra grunden af, og så kan de også pynte, og de kan få en lidt medfølelse af, hvor kommer vaniljekransen derfra. Og så har de også lavet sødt med hjem til familien, så bliver de glade. Der er mere end 80 boder med kunst, julepynt og unikke julegaver her i Ridehuset. Og her kan man også sidde og hygge sig med hjemmelavet julebag og gløgg frem til den 22. december.